Lad os bare prøve det her først. Der er ikke nogen grund til. Jeg hedder Lasse, og jeg spiller Nathaniel i Sandmand. Det er jo svært at forklare en forestilling, der handler om vrangforestillinger. Men jeg tror, at der er en kæmpe fællesnævner i det her med at betvivle sin eksistens. Det er bare ikke alle, der gør det i lige så høj grad som Nathaniel. Vi har ligesom tre karakterer. Nathaniel, hans kæreste Clara og Claras bror Lothar. Og man kan nærmest putte dem på et spektrum, hvor Nathaniel er helt ude på den ene fløj, hvor han tør ligesom at udfordre nogle gængse normer og ligesom betvivle hans eksistens og ligesom udfordre, hvad Lothar tror på, som placerer sig nok på den anden fløj, hvor han er mere, hvad skal man sige, den rationelle tænker, der tror på logikken, der tror på, at alt kan forklares med sund fornuft, og at teknologien den er her for at hjælpe os, hvor Nathaniel han måske er mere skræmt og mere i tvivl om det hele. Og mellem de to så står Clara så og har et romantisk forhold til Nathaniel, og egentlig godt kan følge ham i mange af de ting, han siger, men stadig er bange for at miste ham, fordi han også igennem sine eksistentielle udfordringer også mister måske det følelsesmæssige bånd til Clara. De tanker, som vi beskæftiger os med i Sandmanden, er nogen, der egentlig er ret brugt i film og i popkultur, og man ser det ret mange steder. Shutter Island, hvor den gode Leonardo DiCaprio tror, at han er en... Spoiler alert, by the way. Men han tror, at han er en politibetjent, der skal opklare et mord, men han i virkeligheden er indlagt patient på et sindssygt hospital, og det er en metode, hvor de prøver at helbrede ham ved at gå med på hans vrangforestilling og ligesom skabe hele virkeligheden for ham. The Truman Show med Jim Carrey, der efter der falder en lampe ned på vejen, så begynder han at betvivle sin virkelighed og finder senere ud af, at han lever i et tv-show, der handler om ham. Og hele hans liv har været en simulation, og det er egentlig et ret skønt eksempel på popkultur og de store kommercielle Hollywood-film, der ligesom behandler den her simulationsteori, som mange filosofer og store tænkere egentlig beskæftiger sig med. Er der egentlig nogen, der styrer det hele? Fri vilje? Er det hele forberedt? Og selv det, jeg tænker, er min frie vilje, der tager en beslutning for mig, er det egentlig også bare noget, der er forudbestemt, eller nogen, der ligesom styrer mig i et computerspil. Jeg kunne blive ved med mange af de her referencer. Westworld. Der er masser af spændende måder at behandle det her emne på.